Hvad så der, nu er vi her, og jeg er tilbage med noget mere Hunger Games Lucky Blocks Edition. Og jeg spiller sammen med Kovatis i dag, og vi teamer lidt op. Nogle vil mene, det er kedeligt, andre vil mene, det er underholdende. Vi er fuldstændig ligeglade, vi er careless her. Jeg er Mathias, men jeg er ligeglad med, kom om her, det er careless. Kuba. Hvor er du henne? Heroppe. Bare op. Nej, det er den forkerte vej, Kuba. Jamen, der er en Lucky Block herhen. Jamen, det er der også mange af her. Nå, men jeg går med dig. Fint, der er en, jeg er efter dig. Jeg er sådan en knockback chicken, heller ikke. Du fyrede du ham bare afsted? Ja, ja. Ja, godt nok. Og du en kage. Og du kører bort. Og du ikke bare jeg sammen. Ja, ja, herovre. Skal vi hoppe herind? Ja. Men det er problemet ved at gå sammen, fordi der er ingen af os, der bliver sådan en fuld tank. Nej, det kan også godt kan man... Oh, do not enter. Jo. Jeg kan ikke komme ud herindefra. Det kunne jeg nu. Hvor er du hen? Jeg er bare inde i det der hus, vi var ved. Jamen, jeg kommer derind nu. Jeg skulle bare lige en lang vej for at komme derind. Du kunne bare have hoppet ned. Hoppe ned? Nå, kunne man komme ind dernede fra? Du kunne hoppe over. Der er en kage her. Oj, der er Irony Furnace. Nice. Jeg fandt en Irony Furnace, det er meget. Det var sådan et tilfælde, jeg klikkede på den. Og der er kage her, hvis jeg ville spørge, om der var mulighed for, at man kunne finde sådan noget i. Og så tænkte jeg, det er der nok ikke, så jeg gad ikke at tjekke dem alle sammen. Jeg vidste ikke, der var det. Jeg har noget mad. Hvad har du? Hvor er jeg du har her? Også mad. Oj, der var en dør, der åbnede. Jeg kunne høre, der var en dør, der åbnede. Der. Du ved, hvad man siger. Jeg har en dør ind til et enchantment table og sådan. Hvad har du fået, Ko, hvad ting? Jeg har et sværd og en økse og mad. Okay, men hvor er du henne? Jeg er lige bag dig. Du er en blaze. fint. Må jeg få øksen? Du ved godt, nej, det er lige så godt. Fint. Jeg åbner lige ind til enchantment table, hvis du vil have nogle af dine ting med herom. Hov, ikke her. Jo, prøv lige at komme, Ko. Nå, herinde? Ja, præcis. Skal jeg ikke lukke mig inde? Nej. Ja, det er sådan en douche. Det er vildt langt væk, det der, den der, man kunne gå ind af, hva'? Jeg har ikke rigtig mulighed for at enchant, fordi det er mindst er level 2, og jeg er level 1. Men kan du så ikke bare tage noget andet? Jamen, jeg har kun én ting at enchant. Du har bukser og alt muligt. Har jeg? Nej, nå. Okay. Wow. What a jerk. Jeg var ikke lige opmærksom på, at... At man kunne det. Man kan. Nej, jeg havde dem. Kovatis vidste ikke, man kunne enchant sådan nogle ting. Jo, men det er stadig de samme levels, så jeg kan stadig ikke enchant. Nå, det er mærkeligt, det er ikke skiftet, men fint. Vi skal ind mod midt. Fordi at der er... Hvor løber vi hen? Der kommer nye ting. Man kan ikke komme ud heroppefra. Nej, vi skal ned og så ud af den der indgang. Wow, Kovatis. Det her, det har nok været det spil, hvor jeg har fået mindst Lucky Blocks overhovedet. Nogensinde. Nice, det tager jeg som et kompliment. Gør det. Men der burde snart komme nye herinde, sådan, så vi burde være rimelig good to go. Vi faktisk skal ikke løbe særlig langt væk fra spawn, kan man sige. Vi var faktisk lige ved siden af. Vi kan også gå derop, fordi der er også nogen. Der er de. Fint. Øj, det var stort det der. Jeg fik iron, alt muligt. Jeg fik lige experience stealer. Jeg ved ikke om de... Jeg fik moon shoes. Jeg ved ikke, hvad de gør. Der kommer en. En bob. En bob. Han har fuld diamond. Ja, okay, vi skal nok skiftes til at tage hits der så. Nej, vi skal bare slå ham. Jeg ved ikke, om jeg slår på dig, Ko. Det ved jeg ikke. Oj, hold da kæft. Var det dig? Ja, ja. Okay, jeg tager det her, fordi jeg er ikke særlig tanket op. Det her, du kan tage det her. Okay, du skal have lidt mere. Der også. Måske. Nej, den her. Nej. Helmut Hansen. Den kan du bruge. Jeg kan ikke bruge to armurstykker. Eller chestplates. Det er selvfølgelig rigtigt. Der er 13 tilbage. Det er også rigtigt. Cool, lad os gå tilbage igen. Fordi så skal vi ind til det der enchantment table der. Fordi at... Nå, ja. Jeg er level 3 nu, så jeg kan enchant mere. Ja, jeg hvad havde han af våben egentlig? Jeg har ikke nogen levels. Han havde... Ikke noget. Ja, altså alle er fyldt op, sådan, så der hvor vi har været er blevet fyldt, altså er blevet spawnet igen, ikke? Ja. Så det er jo altid noget. Nå, skal vi så ikke løbe tilbage, fordi der var alligevel lidt... Oj, jeg fik levels her. Der var en rare lucky block med levels. Nice. Hvilke level er du så i? 2. Så det er okay. Der er en gris, kan vi dræbe den? Ja, men jeg ved ikke, hvor du vil have ud af det. Oj, der XP. Ham der. Hvor? Her, han over ved huset der, vi var ja. Men lad os lade være med at tage ham, det er fint. Nej, lad os lige gøre det. Skal vi tage ham? Ja. Øj, han hopper højt. Han har moonshoes, det er derfor. Det er moonshoes. Har du også moonshoes? Jeg har moonshoes. Prøv at se her, Kobe. Nej, det har jeg ikke. Jeg har almindelige shoes.
Man løber også vildt langsomt med dem jo. Prøv at se mig, jeg hopper to blocks. Er det ikke sygt? Jeg mangler lidt noget mad faktisk, jeg har kun sådan noget raw shit. Her så, tag den her. Er det egentlig de der knockback nogen? Nej nej, her tag den der. Jeg vil ikke lige... Skal vi løbe tilbage til det der hus, eller skal vi finde et nyt sted og... Nej, jeg vil faktisk gerne tilbage til huset, fordi hvis vi kan få enchanted, og så... Jeg kan også lige få et iron sværd. Ja, okay. Her. Bummelum. Bum, bum. Den der. Er du tilbage ved huset her, nu? Her. Og her. Lige om lidt er jeg. Regen har jeg på mig. Jeg har også regen der. Jeg har to regen. Vil du have den ene? Sure. Garden. Men du skal ikke bare drikke den, Koba. Nej, nej. For det tager den er kun 30 sekunder. Så lad være med bare at drikke den. Jeg ved godt, du er en lille potion-holiker, men altså... En potion-holic. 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 Hul-hul. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg sagde det sådan. Nej, det er der vist ikke rigtig nogen, der gør. Knockback 1. Det er faktisk godt. Knockback på et svært, det tager jeg gerne. Projectile protection. Ellers tak. Jeg har en potion of regeneration. Projectile... Nice. Hvad? Jeg har en potion of regen. Nå, okay. Fint. Okay, jeg fandt ud af, at jeg har tre. Ja, okay. Det er rimelig hæftigt. Nå, men jeg skal lige enchantere. Bummelum, bum, bum. I dit lokum. Det var mærkeligt. Jeg har... Nå. Jeg har, hvad den hedder... Ja, okay. Jeg har okay, fint tanket op med ting. Og så knockbacks er godt i det her. Åh, jeg har en diamond chestplate mere. Stop nice. Enchanting. Jeg har et level. Fint, så brug det. Ja, jeg ved ikke om jeg kan enchant det, fordi at jeg tror måske det kræver to levels at enchant det. Nej, det gjorde det for det andet chestplate, og det... Nå, jeg tager det i hvert fald på. Nå, skal vi gå og lede efter nogle folk? Ja. Jeg har været ikke. Op og kigge. Jeg tror ikke der var noget. Jeg har men var det her der var det der køkken? Køkken? Nej, vent hvad. Jeg ved ikke hvad jeg snakker om. Oh, der er en lucky block. Hvor? Oh, den har du selvfølgelig. Oh, to mini zombies. Tre. Ud med mig. Ja, jeg skal nok. Nej, det er bare det er lige meget. Nej, det er levels. Nå ja, det er selvfølgelig rigtigt. Oh, undskyld hvis jeg ramte dig. Det går. Du mangler en Helmut Hansen. Det mangler jeg faktisk. Har du en Helmut Hansen? Nej, ikke i overskud. Så mangler jeg bare en Helmut Hansen. Nå, jeg har 4 levels, jeg kan lige enchante en del. Nå ja, jeg har 3 nu. Oh, jeg har en Helmut Hansen. En hvad? En hvad for en? Altså, nu har jeg en chainmail til dig. Ja, okay. Ej. Hvad nu? Nå, dem tager jeg gerne den der. Men ellers så kostede det 4 for at få en... Nå, Protection 1, nu koster den kun en fint. Må jeg få min Helmut Hansen? Eller? Ja, her. Du har også Diamond Shoes, bare lige. Jeg ved ikke, om de er enchanted. Det kan jeg se herinde i mærket. Prut 1. Prut 1? Ja. Prut 1. Fint. Og ja, vi er okay gasset op her. Vi er ok. Nå, skal vi prøve at finde et nyt sted, og eventuelt finde nogle nye mennesker? Hvad har du? Du har et iron sværd eller sådan noget, ikke? Ja. Sådan nice, fint. Hej lag. Hej. Eller ikke mig. Men hey, jeg kan se en lucky block. Den... Jeg fik et stykke TNT. Jeg har 2 diamonds og en stick. Så laver du et diamondsvær. Det tænker jeg, jeg løber lige tilbage. Var der en workbench derinde, hvor vi kunne enchant? Ja. Har du også en, altså har du også level til det? Jeg har et level. Ja, okay. Knockback er ikke dumt, bare lige, fordi at hvis du slår dem ud af arenaen, så tager de damage for at være for langt væk fra arenaen. Ja, men jeg tror bare, jeg tager, hvad jeg kan få på mit svær. Ja, selvfølgelig, men altså det er bare sådan, så du... Det er ikke helt skidt. Jeg fik Unbreaking 1. Og jeg ved ikke, om du har set i mine videoer måske, men hvad hedder det? TNT'et, det springer bare, at du sætter det. Jamen, det havde jeg lidt gældet mig til. Ja, okay. Og jeg tager lige Ronda, eller Rada, eller Proto. Og jeg har fået noget, som jeg fandt ud af tidligere, at man ikke skal træde på. Hvad da? Ja. Lad være med at træde på pressure plates. Jeg kom ned til et halvt HP, og jeg var okay armoret op. Virker lidt fjollet.
Jeg tror ikke, der er noget her værdi. Jeg har et flint and steel. Skal jeg bruge det til at brænde ting, eller skal jeg bare sige fuck det, og så gemme det til, hvis jeg kommer ud? Der er kun 4, så der er 2, og så til lige meget. Ja, okay. Hvornår er det ved 3, at... ved 3, at den starter igen, så vi skulle i hvert fald være ret så sikre stille på at komme i en duel. Og så tænker jeg måske, at vi, ja, vi finder ud af, hvad det er, hvad vi gør. Og jeg kom til at dræbe en ulv, og jeg kunne sikkert have tæmmet den. Jeg panikkede. Når den er, hvis det er en, du har der spawnet, så er den blevet tæmmet. Nå, ja, jeg kom til at dræbe den. Jeg panikkede, jeg så bare, der var en ulv i mit ansigt. Det er altså også... Oj, shit, Kuba. Ja. Jeg bliver chased. Nice. Nej, det er ikke nice. Hjælp? Højst sandsynligt. Hvor er du henne? Ind mod midten, eller hvad? Er du ved biblioteket? Var det der, vi var ved før? Eller det der hus, der vi var ved, ja. Jeg er på bagsiden af det, tror jeg. Jamen, så skal du komme på forsiden ind mod midten. Jamen, vi mødes bare ved midten, eller hvad? Bare kom ud af hovedindgangen. Jeg kan ikke blive ved midt. Nej, jeg er på vej. Jeg løber op ad trapperne, gør jeg det? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg var faktisk overhovedet ikke ved det hus, men jeg er ved midt nu. Jamen, så kom ind i det der hus der, fordi jeg er dør, på vej. Jeg dør. Jeg er lige rundt om på trapperne. Jeg er død. Nej, du er. Ikke nu. Nu har jeg personen. Jeg kan ikke hjælpe. Nej, det er heller ikke nødvendigt. Eller det ved jeg ikke, om det er. Personen er i hvert fald flygtet nu. Er vedkommende flygtet? Ja. Sure? Han står udenfor nu. Han kommer tilbage. Skyd ham. Jeg prøver at tage ham. Så længe du ikke dør. Hvor er du henne? Jeg er ude ved midt nu, hvor vi fronter hinanden. Eller personen løber fremme, men... Høj, jeg ved slet ikke, hvordan jeg slap væk derfra, men altså, det gjorde jeg. Det var mig, der hjalp. Jamen, jeg ved ikke, hvordan jeg slap væk. Jeg løb så langt. Og han blev ved med sådan at kunne hit mig en gang imellem. Er du... Hvad fuck var det der? Hvor blev han af? Oh, han løber væk fra mig nu. Jeg løber tilbage til dig. Kom tilbage til mig. Jeg har ikke rigtig noget vand, har jeg? Wow. Jeg har... Hvad jelly legs? Jeg har ikke fattet det endnu. Nej, jeg ved det ikke. Har du er det dig, der er den i midten? Ja, ind i midten. Nej, jeg har sådan en lightning på et svær og alt muligt for en til. Hvad? Ja, jeg ved det ikke. Er det dig, der løber rundt her? Hvad har du af svær, Andreas? Knockback 1. Hvad er det nu, det hedder? Okay. Iron? Okay. Hvad har du? Ja, jeg du har diamond. Ja, okay. Øj, du er tanket fuldstændig op. Kan vi lige... Jeg tænker, at jeg lige går ind og enchanter et nyt diamond svær til dig. Det må du gerne. Jeg er level 2, så jeg tænker lige... Så ser vi lige på, hvad jeg får, og hvis det er bedre end mit, så får jeg det. Nej, jeg ved det ikke. Vi ser på det. Ja, ja. Jeg skal bare, hvad nu det hedder... Ellers kan jeg bare lige se, om jeg kan enchante det. Sharpness 1. Det tager jeg gerne. Det tager jeg gerne. Ja. Tak for det. Jeg behøver ikke at have de der. Dem får du i bytte. Ja, tak. Ellers tak. Det var så lidt. Jeg tænker, vi bare brænder det her lort, skal vi ikke? Jo. Lightning på et svær, skal vi ikke bare smide det også? Prøv lige at komme hen til mig. Jeg er lige bag dig. Ja. Bare lige herovre, her bag dig. Nice. Hvis det havde dræbt mig. Hvad er du på? Jeg var nede på halv. Oj, shit. Han kommer nu. Jeg håber ikke, du dør af det der. Gør du det? Den der. Du var ved at dø af det, var du ikke? Jo, jeg var sgu da. Det var sgu da heller ikke super ideelt, når der kommer sådan en idiot bagefter. Super ideelt, når der kommer en idiot. Hey, det er mine leggings, det der. Det kan jeg jo godt droppe. Ja, ja. Jeg har jelly leggings. Nå, det match begynder lige om lidt, så det er lige med at få gjort de sidste ting. Og så tænker jeg, at vi laver en fair kamp bagefter, ikke? Jo, vi tager ham ud, eller personen. Og så finder vi ud af, om vi går... Ja, hvad vi gør. Så går vi jo mod hinanden. Nå, jo, men så får vi lige... levelet tingene ud, ikke? Jo, det kan vi godt. Det tænker jeg er bedst. Jeg tænker, at du nok vinder uanset hvad, fordi jeg er rimelig skrald til PP. Åh, kan jeg nå enchant en boo? Det tror jeg ikke, du kan. Du skal godt nok være hurtig. Og en power af.
Nej, ja, så smed jeg den. Jeg havde enchantet. Super fedt. Wow. Okay, okay. Vi har vundet den der. Må han? Ja, okay. Lad os bare tage ham ud. Man står stille. Last boys. Okay, det er også lidt griset, at vi går mod den. Okay. Hvad må vi have? Vi smider ting. Nå, hvad har du? Jamen... Hvor mange iron eller diamond eller armor bars har du? Jeg mangler kun en halv. Jeg mangler halvanden. Vent lige. Nu mangler jeg også en halvanden. Men er det så ikke bare det? Er det bare det? Ja, altså nu er dit svær bedre end mit, ikke? Så... Er det det? Mm-hmm. Du giver 8-5, og jeg giver... Eller 8-2-5, og jeg giver 7. Så hvis du tager det der, så giver vi 7 begge to. Okay. Ja, okay. Yeah. Vent, hvad har du på dit svært? Unbreaking. Så tror jeg lige, vi klarer den. Okay, jeg skal lige finde ud af... Har du en bue? Hvad? Har du bue? Nej. Vil du have en bue? Jamen, jeg har kun 3 pile, så... Jeg har 5. Ja, okay, så bare giv mig den. Ligger der. Fint. Har du golden apple? Nej. Må vi bruge det? Har du? Et. Jeg skal bare bruge det, det er fint. Så er vi vel også begge to region eller et eller andet? Har du region? Prøv lidt, at du også har gået. Det er lige meget. Nå. Er du klar? Ja. Skal vi bare begynde? Vent lige, jeg er ikke klar. For sent! Okay, vent. Er vi klar? Du er efter mig, fint. Jeg er ikke rigtig efter dig, kan man sige, men... Wow. Så trådte du ikke selv på. Jo, det gjorde jeg. Så den her, den taber jeg. Det er helt sikkert. Den er tabt. Den er tabt. Tak fordi du var med. Wow. Ja, du skulle også have lov, jo. Ja, fuck, du dumper. Jamen, jeg havde tænkt at trolle dig sådan. Jeg ville skubbe dig ud over arenaen hele tiden med knockback-kylling, efter jeg havde gjort det der. Men det fik jeg ikke rigtig lov til. Nej. Nå. Ja. Det var hyggeligt. Jamen tak for kampen. Hvis der var det. Ja. Nå. Nå. Adios. Farvel.